Vores samarbejde med C2It er interessant på flere planer. For det første så får vi nogle midler til at købe nogle flere teknologier til vores Megaspace Fab Lab. Men for det andet så ligger der også det i aftalen, at C2It følger os i en årrække. Vores udvikling i skolen for at fortælle den her historie til IT-verdenen. Hvordan er det, man kan arbejde med teknologi i skolen i dag? Fordi det er langt mere end at bare have en computer i tasken. Jeg tror, der er flere fra min generation i hvert fald, der tænker, når vi har IT i skolen, jamen så handler det jo om at have en computer og kunne sidde med nogle regneark. For os er det langt mere end det. Det er IT og fabrikation, altså IT, der kan være skabende og kreativ.